Nu er skudt en buk, du, og ligesom indianerne gjorde i gamle dage, dreng, ikke? Vi har lavet indianer, kobber og indianer. Mm-hmm. Hvordan er det, indianer, de gør, når det er skudt sådan et dyr der, så tager de lige, og så skærer de lige op en gang her. Hele vejen op, du. Så åbner de i buen, og så derinde, hvor, hvor indvolden er. Det eneste, der er mørt på sådan et stykke hjortevildt, det eneste, der er mørt, man kan spise med det samme, det er faktisk leveren. Så vi får lige leveren ud af den. Sådan der. Prøv at se der. Så tager man bare sådan en bid her. Mmm, det er lækkert, mand. Kom så, Indiana Gamer. Ja! Kom så, Indiana Gamer. Ja. Det der. Mmm, det smager godt. Ja. Kom så, Gamer. Det er leversmag. Det smager ligesom lever, rot lever. Det er det eneste, der er mørt på sådan. Prøv at se, om jeg kan bide af det. Gabel, kig her, Gabel. Godt, Gabe. Bare tyk også ned. Jeg har spist. Så han bid mere? Nej! Flot, drenge. Det er rigtig indianer, det der. Det er mørt. Prøv at se, at man kan skille det ad. Det er derfor, de går det. Det er noget af det mest nærende, det her. Det er så er det dig, Michael. Det er dit dyr. Skal du smage? Nej, hvorfor vi er det eneste? Jeg behøver ikke, vil jeg sige. Ved du hvad, eftersmagen er faktisk det er med det der, men... Det er fuldstændig eftersmagen. Har du spist stegt lever før? Nej. Nej. Har du aldrig spist lever før? Prøv at mærke en gang, hvor mørt den er. Bare tag en bid af det, så kan du altså spytte noget. Det er fuldstændig mørt. Det er derfor, de spiser det. Naturmennesker spiser det, når de lige har skudt dyret, fordi de får de energi til at slæve dyret hjem med. Det er jo det. Når du tænker på, at de har gået dagevis, timevis og jagtet et stykke hjortevild. Og så når de har skudt den, så åbner de den, så tog de det her. Der er, det er det mest nærende kød overhovedet på dyret. Der er så meget jern i det, så meget energi i det. Så de har kraftet til at slæve den hjem. Og det er det eneste, man kan tygge, for alt det andet kan man ikke tygge jo. Det er jo ikke mørt. Så sådan fungerer det. Ja, det er rigtig ulækkert. Men det er så også med den der konsistens, fordi man kan ikke forholde sig til det. Det er fyldt med jern. Det er det sundeste overhovedet på dyret. Er det meget? Så fik du prøvet det. Det er ikke lige mig. Nej, prøv at høre en gang. Det er heller ikke mig. Må jeg prøve? Men det er da meget sjovt at prøve det, for så har man prøvet det sit liv. Så. Ja, det du har det i munden. Okay. Er du klar? Prøv at se, det falder helt fra hinanden. Okay. Hvis du kan lide lever normalt, så kan du også spise det der. Du skal huske at trække vejen gennem næsen også, så du smager det. Ja, bare tage det roligt. Hvorfor skal jeg lige smage det? Kan du smage en leversmage? Ja. Altså, det smager bedre stik med brun løg. Ja. Stik med brun løg, så er det rigtig godt. Nej, du kan spise det. Det kan ikke være, at jeg ikke kan. Det kan du da også. Jamen, nu skal jeg lige tage det sammen. Prøv at høre. Kan du lige stik lever normalt? Nej. Nej, men de færreste kan lide lever jo. Det er en stærk leversmage. Jeg vil gerne tage det. Bare slug det. Det glider dejligt ned, du. Det er ligesom budding næsten. Ja, det er det der ulækkert. Jeg vil gerne tage en lille bitte baby. Jeg var faktisk regnet med, at der var mere smag i det. Bare slug det hurtigt, Gabbe. Du skal slug det hurtigt. Bare slug din far. Du må bare tage en lille bid der. Bare flytte lige hånden, så man kan se, han spiser den. Sådan. Bare slug det, du. Mem, skal du have en bid mere? Nej. Sådan gør man det. Ned i sækken med det, du. Masser af jern er der i det. Masser af næring. Mor! Men det skal i hvert fald skyldes ned med en gammel dans, du.